Vi har grebet det an i relation til Eik Bank på den måde, at vi har forsøgt at lave det så effektiv en proces som overhovedet muligt, helt i overensstemmelse med de ønsker, der blev udtalt fra politisk hold på Færøerne, da det var kendt, at Eik Bank havnede i finansiel stabilitet. Vi har også vurderet det som den bedste proces, at vi fik skilt Eik Bank Danmark fra Eik Bank Færøerne, efter vores opfattelse ganske attraktiv enhed i den danske del, nemlig den såkaldte internetbank, det som Eik Bank for år tilbage købte af Skandia Bank. Det er i meget væsentlig grad intakt, og det er der en betydelig interesse for at overtage. Og det er så til gengæld også måske det eneste rigtig aktive, der er i Eik Bank. Hvad angår det, som givet interesserer jer noget mere, nemlig Eik Bank heroppe, ja, så er vi også i en situation, hvor vi, som allerede nævnt, har forsøgt at køre en hurtig proces, således at vi kan få skåret Eik Bank Færøerne til på en sådan vis, at det er attraktivt for en køber at gå ind og erhverve kapitalen i Eik Bank. Kan forestille sig, der skal til kapitalmæssigt, hvilken købesum man gerne vil betale for banken. Og der har været interesse såvel her fra Færøerne som fra det, man kunne kalde udenlandske købere. Jeg tror, man skal være forsigtig med at tro alt for meget på, at der bliver kø fra de udenlandske købere. Med al og betydelig respekt for Færøerne, så er det måske ikke lige det sted, de store internationale banker vil lægge hele deres ekspansionsøvelse. Der er interesse for det. Lad os se, om det kan lykkes. Det håber vi naturligvis på. Og vi håber bestemt også på, at der vil være en gruppe, der kan sammenstrikkes på Færøerne, således at Eik Bank kan forblive færøsk ejet. Det, der har været fremme i pressen, at finansiel stabilitet er jo en fin ejer. Kan vi overhovedet få det bedre? Den danske stat sidder som ejer af Eik Bank, og tingene kører videre. Jeg har sågar set, at der har været enkelt, der udtalt, jamen vi kan beholde finansiel stabilitet et par år, og så se, hvordan tingene udvikler sig. Jeg kan ikke kraftigt nok understrege, det kan man ikke. Vi har en proces kørende, som vi håber, vi kan afslutte medio december. Og det kræver naturligvis, at der er tilstrækkeligt med interesserede købere. Og vi synes, det vil være godt for medarbejderne i huset at få fremtiden afklaret. Vi synes, det vil være godt for samfundet at få sikkerhed for, at man stadig har 2 levedygtige, funktionsdygtige banker. Så derfor har vi ikke nogen grund til at sidde på hænderne. Vi lever sådan en lille smule for øjeblikket i synd, i det vi må ikke gøre det, vi gør. Men vi synes, det er rimeligt at holde banken som en konkurrencedygtig bank i den her periode, hvor vi nærmer os en budrunde, i stedet for at gå i afviklingsmode med det samme.